Det har været en bevæget aften. Halvanden times fortættet spænding og romantik. Det har set sort ud for helten, men her ved slutningen retter alt sig til det bedste. Kort sagt, Tintin og kaptajn Haddock har været i biografen. Filmen er slut, og dørene til gaden slås op. Det var da en meget god film, ikke kaptajn? Og helten lignede Alcazar. Kan du huske ham? Hvem? Nå, ham. Jamen, så slutningen, det var et nummer for usandsynligt. Den gamle onkel tænker på sin nevø, som man ikke har set i over 20 år, og så går døren op. Og hvad så? Ja, så står han der, nevøen. Ha, værsgo. Det var jo film. Ja, det er ligesom, hvis jeg pludselig gik her og tænkte på... Nå ja, altså på en eller anden, ikke? For eksempel den der generelle Alcazar, som ikke har set i 100 år. Jamen, det er altså det, jeg har mod filmen. Det er for usandsynligt. Tror du måske, vi løber på ham? Bare fordi vi pludselig tænker lidt på ham. For tål. Hør de der fjernstyrer, raket. Kunne I ikke tage os ind lidt for? General Alcazar. Karamba. Jamen, det er ufatteligt. Kaptajn Haddock og jeg gik netop og talte om dem. Så, og mig? Ja, netop om dem. Er det ikke fantastisk? Måske. De må tilgive mig. Jeg har travlt. Jeg skal til et vigtigt møde. Adios. Det var da en skam. Men hør, vi må se snart igen. Hvor kan man træffe dem? Jeg bor på Hotel Bristol. Adios, amigos. Farvel, herr general. Man kan sige meget om denne Alcazar, men noget sludersyretål, det er han i hvert fald ikke. Tegnebogen. Han tabte sin tegnebog. Nå, skidt. Vi ved jo, at han bor henne på Hotel Bristol. Vi afleverer den til portéen. Og herr porté? Til tjenester. Ja, altså, vi skal bare aflevere noget til en af deres gæster. General Alcazar. Alcazar. General Alcazar. Han kan forresten have tjekket ind under navnet Raymond Sarate. Sarate med sæt? Næh. Er den her spanier? Sydamerikaner. Ret kraftig med fremstående hage og lille overskæg. Ja, jeg kan desværre ikke hjælpe dem. Vi har slet ingen sydamerikanere her på runde. Nå, jamen så må du undskylde. Ja tak, jeg beder.